Ja, så er det blevet kapitel 2. Og nøglebegreber i kapitel 2, det er den situationsbestemte offentlighed. Det er public relations branchens etikbegreb i Danmark. Der tager vi altså udgangspunkt i det, som vi har, der er tilsvarende til PRSA, Public Relations Society, et eller andet i USA. Og der er et link her til public relations branchen, hvor I kan finde en hel masse mere end bare en beskrivelse om etikbegrebet i Danmark. Vi vil gå ind og kigge lidt nærmere på konceptet gruppetænkning. Vi vil kigge på publikumsaccept, og så slutter vi af med at kigge på sproglige figurer. Inden at vi går i dybden med hver en af dem her, så tager vi dem sådan lige sådan lidt overordnet. Og den situationsbestemte offentlighed, kan man sige, den har jo også noget at gøre med situationsmodellerne, som vi kiggede på i kapitel 1. Og den refererer til enkeltpersoner og organisationer, og måden vi konstruerer meddelelser på grund af situationelle begrænsninger, eller situationsbegrænsninger og sociale konventioner. Det jævnfører Bitzer, som I får udleveret. Så vi kommunikerer og svarer på spørgsmål, fordi vi er nødt til det. Hvad de situationelle modeller de fortæller os, altså situationsmodellerne, det er, at betydningen af godt udformet og retorisk PR-arbejde ikke må undervurderes. Som udøver af PR er man ikke bare en, der skriver pressemeddelelser eller blogindlæg. Man er repræsentant for sin organisation eller kunde, hvis man arbejder på et bureau, som man, altså organisationen eller kunden, man placerer og positionerer i en bredt funderet verden af spørgsmål, af offentlighedsgrupper, interessentgrupper og begrænsninger. Public relation branchens etikbegreb i Danmark, det omhandler, at det er en naturlig og en følsom branche, der varetager en virksomheds interesser i forbindelse med opinion og omdømme. Medlemmer af public relations branchen forpligter sig på en række etiske regler i forhold til det omgivende samfund, kunder og kolleger både i og uden for branchen. Public relations branchen vedtog den 4. marts 2009 et nyt sæt etiske normer, som tydeligt beskriver, hvad branchen står for. Jeg har lagt et link ind i præsentationen til de etiske normer. Derudover er medlemmerne i public relations branchen gennem samarbejdet med ICCO, som står for International Communications Consultancy Organization, forpligtet af det internationale regelsæt Rome Charter. I kan læse meget mere om public relations branchen inde på deres link publicrelationsbranchen.dk og gå i dybden med de etiske normer. Vedrørende gruppetænkning. Teorien om gruppetænkning blev udviklet i 70'erne af Irving Janis, og det var for at være et værktøj til at hjælpe, en teori til at hjælpe med at forklare, hvorfor små grupper af eksperter og fagfolk ofte træffer dårlige beslutninger. Gruppetænkning ligger bag store beslutninger som Kennedys svinebuk-fiasko og det nazistiske regime og snesevis af andre mindre vigtige, men stadig med graverende konsekvenser, vigtige beslutninger, som også mislykkedes. Gruppetænkning forklarer, hvorfor stærkt sammenhængende grupper, hvad enten der er tale om eksperter eller begyndere, tager dårlige beslutninger. Og essensen af gruppetænkningen har at gøre med den kendsgerning, at meget sammenhængende grupper og grupper med høj magtdistance, jævnfør Hofstede, altså magtdistancebegrebet, ofte er snæversynet og undlader at stille spørgsmål og undlader at undersøge alternative muligheder. Igen, vi går
nærmere ind på de her enkelte punkter. Publikumsaccept. Public relations handler om publikumsaccept. Og som en repræsentant for en virksomhed vil det blive forventet, at man kommunikerer med et udvalg af publikummer eller interessentgrupper. Hvad man siger til dem, til publikummerne, bør ikke være leflen eller blot madlavning. Og det med blot madlavning, det er noget, der stammer fra Platon. For Platon er kokken ikke kunstner, men tekniker. En specialist, der lige præcis formår at lave en ret mad, så mundvandet begynder at løbe. Kunstneren derimod er ham, der kan skabe et billede af eller en fortælling om det konkrete måltid, det måltid kokken har lavet. Det man siger bør altså være tankevækkende, ærligt og overbevisende og ikke blot madlavning. Sproglige figurer, det har også noget at gøre med talemåder, men talemåder er ikke nok til at forklare begrebet om sproglige figurer. Det er retoriske værktøjer, der er til for at gøre prosa mere overbevisende. Med andre ord, så er det en retorisk sproglig strategi. Der findes snesevis af talemåder, herunder metaforer, metonymier, gentagelse og meget, meget mere. Og dem kommer vi til at gå igennem, nogle af dem i hvert fald, i slutningen her af præsentationen. En lille oversigt her over, hvordan at vi beskriver retorik. Og det er sådan egentlig bare en appetizer for, hvad der kommer senere hen i det her forløb. Ikke i det her kapitel, men som kommer, som vi sådan på et eller andet plan hele tiden har med. Men jeg kan sige, at det er noget, vi går i dybden med i kapitel 6. Retorik refererer til kunstnerisk og overbevisende skrift og tale. Der er 2 funktioner, det er overtagelse og det er argumentation. Og argumentation er noget, der fremgår af Toulmins model. Retorik handler ikke kun om store taler. Alt sprog er retorisk. Så selvom det her egentlig først er noget, vi går i dybden med i kapitel 6, så er det væsentligt at vide, at det er de grundlæggende teorier og værktøjer, som vi bruger til at konstruere sproget i de budskaber, som vi ønsker at sende ud. Den situationsbestemte offentlighed. Det handler om konstruktion af mening. Situationsbestemte offentligheder og håndtering af spørgsmål. Public Relations PR skaber budskaber på baggrund af situationer. Organisationer de reagerer og de interagerer med deres miljø. Budskaber og meddelelser kommer i stand, fordi noget eller nogen i miljøet skaber et problem. Jævnfør Bitzers definition, så er det exigence, eller retorisk det påtrængende problem, der kun kan løses ved at kommunikere med andre, altså publikummet. Igen, det her det er med udgangspunkt i Bitzer. Det er bedre, at man er proaktiv omkring håndtering af problemer og deres løsninger. Det er bedre at sørge for altid at være på forkant med alle eventualiteter, for det er ikke ønskeligt eller holdbart at sidde og vente på, at eventuelle problemer opstår, og så først forsøge at løse dem. Det har en graverende indvirkning på en organisations image i offentligheden, at have en reaktiv indstilling. Så public relations skal forsøge, eller bør altid være proaktiv og ikke reaktiv. Så det handler altså om at kunne identificere, når der er et påtrængende problem, eller forudse,
et påtrængende problem. Og have forskellige løsningsmodeller, svar på det her problem til ens publikum, ens interessentgrupper altså. Vedrørende de etiske principper, så vil jeg igen lige henvise til, hvad der gælder i Danmark, jævnfør public relations branchen, men ellers så vil jeg beskæftige mig lidt nærmere med overtrædelse af de etiske principper. Og overtrædelsen af etiske principper, det sker typisk i det her, i den her gruppetænknings kontekst. Retorik kan hjælpe til med at forklare, hvorfor små grupper af mennesker tager dårlige beslutninger. Stærkt sammenhængende, sammenklistrede eller ligesindede grupper har en tendens til at nå frem til de samme konklusioner og ikke stille spørgsmålstegn eller tænke kritisk. Og der er flere typer af symptomer på gruppetænkningskonceptet. Et er overvurdering af gruppens magt og moral. At de som gruppe indtager en holdning om, at de er usårlige. Vi er usårlige. Og at de ydermere mener, at vi er moralsk funderet, og derfor kan vi ikke tage dårlige beslutninger. Som udgangspunkt er vi bonus pater, den gode far, der gør alting rigtigt. Vi er moralsk funderet, og derfor kan vi ikke tage dårlige beslutninger. Men det er jo en farlig tanke som sådan. Snæversynethed, som er bidragende til, at man har en tendens til at rationalisere ens handlinger og overse tydelige advarsler. Og en holdning om, at andre ikke er i stand til at tage saglige og velfunderede beslutninger, eller føre saglige og velfunderede beslutninger og handlinger ud i livet. I gruppetænkning taler man også om, at de her gruppemedlemmer er presset mod ensartethed. Så de foretager en slags selvcensur, hvor alle skal tænke og alle skal handle ens. De tror, at alle i gruppen deler den samme opfattelse, og presser dem, som er uenige, således at de ændrer på deres synspunkter. Og der kan være en tendens til, at der sker det, at der vil være gruppemedlemmer, der beskytter gruppen mod og hindrer den i at få oplysninger, der er i modstrid med flertallets holdning og opfattelse. Så hvis jeg nu sad i en udviklingsgruppe, det kunne jo være, vi kunne jo tage eksemplet med jeres uddannelse, at nu havde jeg besluttet, at det her det var en rigtig god idé, og vi sad sammen med nogle interne kræfter, som også syntes, det var en rigtig god idé, at nu skulle vi have en uddannelse inden for kommunikation på TEKO. Og vi er for eksempel skyld en 4-5 stykker, og så kommer det mig for øre, at det viser sig, at en rundspørg foretaget af en konkurrerende skole, det kunne være KEA, siger, at der er ikke behov for sådan en uddannelse her. Jamen, det kunne være, at jeg synes, at gruppen den fungerede så godt, og det vi havde lavet, det var så godt, så jeg valgte at ignorere den her lille oplysning, som jo ikke behøvede at være sand eller have nogen effekter, men det kan man jo ikke på forhånd vide uden at undersøge den. Men ved at nægte at dele den med nogen, laver jeg sådan en falsk beskyttelse af gruppen. Hvis vi tager eksemplet, altså Nazi-Tyskland passer jo ind i den her gruppetænkning. Så altså, det kan næsten ikke forklares bedre. Der må man sige, der var både tale om overvurdering af gruppens magt og moral. Der var tale om snæversynethed, og der var tale om pres mod ensartethed.
Det så kunne lade sig gøre i så stor en skala, det er jo bemærkelsesværdigt. Og det kan være, at I selv har nogle erfaringer med den her proces af gruppetænkning. Men PR kan bidrage til at afskrække gruppetænkning ved at tjene som djævelens advokat. Og PR kan være med til at betvivle og udfordre virksomhedslederes handlinger og illustrere vigtigheden af mindretalsholdninger, der kan være ligegyldige og vægtige, altså ikke ligegyldige, men lige gyldige og lige vægtige af den grund. Beslutninger, afgørelser, de bør afgøres af, hvad der er rigtigt, jævnfør de etiske retningslinjer. Og det betyder, at hvis man, der er jo, det her, det er sådan lidt et, jeg vil ikke kalde det betændt, men nogen vil jo mene, at retorik er et kald. Og at retorik i tjenesten som en del af public relations gør, at man har et ansvar. Og det vil sige, at man, når man arbejder i den branche, efter bonus-pater-betragtningen, bør undlade at gøre, hvad ens chef vil have, hvis man ved, det er forkert. Man skal selvfølgelig i stedet for prøve at overbevise vedkommende om deres uret. Og hvis ikke, at det lykkes, jamen, så er det jo, at vi ser whistleblowers. Så man kan sige, at public relations med en retorisk etik til grund er den moralske samvittighed, det tænkende hjerte i enhver organisation. Det lyder meget ideologisk, men på den gode måde. Ja. At sikre, at organisationen opfører sig på en etisk måde, er den enkelte ansattes ansvar. Og selvfølgelig også samlet set. Hvis man ser på etik og publikumsaccept, så bør public relations tjene både offentlighedens interesse og organisationens interesse. Og det indebærer at overbevise ledelsen om, at virksomhedens handlinger også kan blive dårligt modtaget af omverdenen. Altså eksempelvis topchefen inden fra Mærsk, der lige har meldt ud, at det var sgu da en skide god idé lige at sætte mindstelønnen ned i sådan for dem, der allerede i forvejen var mindstlønnet, så vi kunne fremme konkurrenceevnen. Altså sådan en gang omvendt Robin Hood-tankegang. Tag fra de fattige og giv til de rige. Den faldt ikke i så god jord. Det var der måske en PR-person, der kunne have vejledt og rådgivet den her topchef om. Nå. Så det handler om at skræddersy kommunikation til offentligheden. Man overtager som virksomhed ens interessentgruppers behov og motiver. Deres behov, deres motiver bliver til ens egne behov og ens egne motiver. I hvert fald ud fra en offentlighedsmodel, en målgruppe fokus. Og målgruppe er ikke det er ikke kun i tanken som dem, der er vores kunder. Vi har mange forskellige målgrupper, ikke? Folk kan kun blive overbevist og udvise accept, når de har tillid til kilden og tror på, at budskabet er troværdigt. Og her ligger der ethos og logos. Og så hjælper det i høj grad også, hvis man kan få indarbejdet noget patos, noget følelsesmæssig identifikation. Virksomhedens kommunikationsgrundlag tager jo udgangspunkt i dens egen interne
kommunikation er blandt andet værdier, mission, vision og memoer. De er jo ligesom, ikke så meget memoer, men nu var den med i bogen, og så tænkte jeg tager det lige med. Det er ikke sådan rigtig en dansk tradition, men pyt. Men i hvert fald i værdier og i mission og i vision. Det er jo det, der ligesom ligger til grund. Det ligger også til grund for, hvad man kan gøre i branding og marketing, men det ligger i hvert fald også til grund for ens PR-arbejde. Og I ved garanteret alt om dem her i forvejen med jeres baggrund. Men kort, værdier det er beregnet til at guide organisationer til at træffe etiske beslutninger, der vil gavne organisationen. En slags køreplan for, hvordan at organisationen eller virksomheden skal opføre sig, og hvad den håber at opnå. Mission, det er et beskrivende udsagn om det, organisationen gør. Hvad er deres formål? Hvad er deres eksistensgrundlag? Missionen sætter tonen og definerer de følgende parametre, eller ikke de følgende, men alle yderligere parametre bliver defineret af en virksomhedsmission, altså parametrene for de øvrige organisatoriske aktiviteter. Et eksempel på en mission fra Unilever er, vores mission er at bidrage til større vitalitet. Vi dækker det daglige behov for ernæringsrigtig kost, hygiejne og personlig pleje med varemærker, som gør det muligt for mennesker at se godt ud, føle sig godt tilpas og få mere ud af livet. Visionen, det er ledestjernen. Det er der, man gerne vil hen. Det er en redegørelse om, hvordan en organisation vil varetage sin mission. Hvad guider dens mission statement? Hvor ønsker organisationen at være i fremtiden, altså deres ledestjerne? Og hvad er det, at organisationen håber, den kan udrette og opnå? Så det er en langsigtet strategi, kommunikationsstrategi, så at sige. Det er ikke en, man sådan bare ændrer fra år til år. Og det gør man i øvrigt jo heller ikke missionen, medmindre der er et eller andet fuldstændig galt med ens eksistensgrundlag. Så var der i øvrigt også noget i bogen Boilerplate Statements. Og Boilerplate Statements er sådan set det samme som en kort mission. Det er en kortfattet, et kortfattet oprids af, hvad missionen er. Og man kunne godt sige, at det her eksempel fra Unilever, i hvert fald i bogens kontekst, ville blive beskrevet som en boilerplate. En nummerplade, det er jo sådan lidt det refererer til. En boilerplate, eller sådan en bumper sticker mission, ja. Det er noget i den stil. Og vi bruger det jo ikke rigtig så meget, hverken i branding marketing, der taler vi ikke så meget om det, og det behøver vi heller ikke her. Memoer, det er det er noget, man specielt bruger man bruger det rigtig meget i USA, og man bruger det i meget, meget store organisationer herhjemme. Men det er ikke, altså jeg har faktisk aldrig stødt på memoer overhovedet, nogensinde i hele mit liv, tror jeg. Nej, det mener jeg sådan set ikke, jeg er. Men det er i USA siger vi så, den mest almindelige form af intern kommunikation i en virksomhed. Og det er interne dokumenter, der beskriver nye planer, procedurer og aktiviteter, som sendes ud til relevante medlemmer i organisationen. Og når jeg siger, at jeg aldrig har stødt på et memo, så passer det ikke. Selvfølgelig er jeg stødt på et memo, men ikke i den her konstruerede form. Fordi memoer flyder rundt, men i bogen bliver der lagt meget op til form og stil og sådan noget, og sådan har vi det ikke i små virksomheder, små og mellemstore virksomheder i Danmark. Jeg er helt sikker på, at det har virksomheder som Mærsk, som Lundbeck og Danfoss, det skulle slet ikke undre mig. Det ville endda undre mig, at de ikke havde det. Men det er ikke sådan en almen dansk disciplin som sådan. Så ja.
Ikke mere om det. Så er vi faktisk allerede ved at nå til slutningen her i kapitel 2, hvor vi vil se lidt på nogle af de her retoriske, sproglige figurer. I får nok et chok, når I ser, hvor mange der i grunden er. Og det tager tid at sætte sig ind i dem, og det tager tid at finde ud af, hvad de egentlig er. Og den bedste måde at lære det på, det er at begynde at tage tekster og prøve at analysere dem ud fra. Og der er nogle tekster, som der er nogle retoriske figurer, som bliver brugt mere end andre, meget mere end andre. Så der vil være nogle som mange, som ikke er specielt relevante. Her er der lige medtaget 4, som i hvert fald bliver brugt meget, og der er også mange andre stadigvæk, der bliver brugt rigtig meget, som I også skal lære noget om. Retoriske sproglige figurer, det er værktøjer, som tekstproducenter kan trække på for at skabe effektive og mindeværdige beskeder. Og hvis vi nu tager udgangspunkt i asyndetonet. Et asyndeton er en forbindelse af sideordnede ord eller sætninger uden brug af konjunktioner. Og det vil sige, at man ikke bruger og man ikke bruger eller. Normalt, så hvis du har sådan en opremsning, en tretrins opremsning, så vil man sige, at gul, blå og rød. Så haven, for eksempel en sætning kunne være, at havens flor var en farvemætning af rød, gul, grøn. Nu har jeg ikke udtalt det på så stærk en måde, og mit sproglige eksempel er i øvrigt heller ikke så godt, men det er det, vi skal bruge tiden til i undervisningen. Men teorien er, at det står stærkere, når man holder en tale, eller man producerer et skriftligt stykke produkt, og man bruger asyndetonet, så vil det på en eller anden måde vække en større opmærksomhed at udlade oget. De 3 ord, de 3 sidesætninger, eller hvad det nu er, de vil få en mere ligeværdig styrke. Metafor har vi jo også beskæftiget os med i medieanalyse, også metonomi, men nu får jeg sådan lige en definition på dem fra de her sider, som I får udleveret. I den klassiske retorik er metafor et begreb udtrykt gennem et andet begreb, som det står i et slags lighedsforhold til. En kort form af sammenligningen, similitudo. Alt i alt er metaforen kortere end en similitudo. Og der er den forskel imellem dem, at en similitudo er en sammenligning med den ting, som vi ønsker at udtrykke, mens metaforen bliver sagt i stedet for selvsamme ting. Det er en similitudo, når jeg siger, at et menneske har gjort noget som en løve. Og det er en metafor, når jeg siger om et menneske, han er en løve. I kognitiv metaforteori, et konceptuelt system, der strukturerer vores tankeprocesser, fungerer som en slags sammenstykning af erfaringsområder, hvor man henter erfaring fra et betydningsområde til et andet. Fra et betydningsområde til et andet. Og dette bliver synligt i metaforiske udtryk. For eksempel erfarer vi kærlighed som en rejse, hvilket resulterer i udtryk, som de gik godt i spænd, eller hvor veje må skilles. Metonymi giver et ord en anden, men beslægtet betydning. Der skelnes mellem følgende hovedtyper. A.
det abstrakte nævnes i stedet for det konkrete eller omvendt, for eksempel guldmedalje for sejr. B. Årsag for virkning bevirker i stedet for det bevirkede, for eksempel jeg læser Rifbjerg. C. Materialet for genstanden. Stål for svær. Og D. Beholder i stedet for indholdet. Drikke et glas. Grænsen mellem metonymi og metafor er ikke altid klar, men generelt forudsætter metonymien en reel forbindelse mellem den egentlige overførte betydning, mens metaforen skabes efter friere og ofte originale associationer. Ja, altså I kan altid slå det op i Wikipedia, ikke? Men det her, det er nu er det I får, fordi her er de alle sammen samlet. Så ja, og den sidste jeg lige vil gennemgå, det er anafor. Og anaforen, det er en gentagelsesfigur, hvor flere sætninger eller sætningsdele efter hinanden begynder med samme ord. For eksempel I have a dream af Martin Luther King, hvor han siger I have a dream that my 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream, etc., etc. Han bliver ved med at referere tilbage til den her start, I have a dream. Ja, dem vil vi også kigge meget mere på. Som sagt, der er mange flere figurer, og I vil få rig lejlighed til at lege med dem. Det, der er vigtigt, som jeg også indledte med at sige, er, at sproglige figurer bruges til at lege med sproget, med det formål at excellere, at stå ud, at kunne trylle, og ikke mindst tryllebinde sit publikum. Men jeg glæder mig til, at I skal arbejde med nogle af alle de her teorier og teknikker. Godt, det var kapitel 2. Tak.